Med klangen fra den lille klokke i den særprægede klokkestabel byder kirketjeneren velkommen til højmessen i Søndermarkskirken i Viborg. Og mens klokken kalder til kirke og menigheden samles, kigger vi lidt nærmere på denne nye kirke fra den side, hvorfra de fleste kender den til daglig brug, nemlig herfra, hvor hovedvej 13 fra Aalborg til Vejle passerer Viborg. Kirken er kun 2 år gammel og tegnet af arkitekt Svend Fransen her i Viborg. Det er en massiv rundkirke uden vinduer, også for at holde støjen fra trafikken ude. Herfra haveanlægget kan man også se menighedslokalerne i 2 etager. De er en nødvendighed i en moderne kirkes arbejde. Her er konfirmandstuer, børne- og ungdomslokaler, kontorer og køkken, og de bliver brugt. Man har regnet ud, at 600 børn, unge og voksne går ind og ud af dørene i løbet af en uge. Ude fra parkeringspladsen ser man kirkens østside med lysåbningerne i forskellige farveglas. Deres funktion går først rigtig op for os, når vi nu om lidt kommer ind i kirken. Et højt kors i murværket fortæller, at vi står foran en kirke. Nedløbsrørene er der gjort lidt mere ud af, end på det omgivende kvarters parcelhuse, der præger sognet. Det har godt 5.000 indbyggere. Og så går vi indendøre, hvor menigheden er ved at være samlet. Kirken har 180 faste siddepladser, men med løse stole kan have været 300-400 mennesker. Kirkerummet domineres af den store altervæg. For en gangs skyld har den udsmykkende kunstner været inde i billedet helt fra kirken var på tegnebrættet. Og kunstneren er billedhuggeren Jan, der også er kendt for sin store udsmykning i Rådhushallen i Odense og fra andre steder. Han og arkitekten har udformet altervæggen og dens farvemosaik som baggrund for en stor sol i rustfrit stål. Den sender sine stråler ud til væggene, til gulvet, til loftet, og derved kommer de til at danne et kors. Det var i og for sig ikke kunstnerens mening, for han har ikke tænkt i kristne symboler. Den rustfri kæmpeskulptur foran de farvede vinduer, som østsolen stråler ind af, er for Jan en dramatisk solopgang. Men menigheden lægger sin egen symbolik ind i den med ordene fra Det Nye Testamente: solopgangen fra det høje har besøgt os. Og dermed bliver hele alterpartiet for den kristne et stort symbol på Kristi opstandelse. Også alterets lysestager har Jan lavet. De hedder Jakin og Boas, ligesom bronzesøjlerne foran Salomons tempel i Jerusalem. I samme stil er foden under døbefonten. Selve dåbsfadet er en kæmpe muslingeskal. Et stykke særpræget natur midt i alt det menneskeskabte. Og ved denne døbefont skal der i øvrigt ved højmessen i dag optages 3 nye medlemmer i den kristne menighed. Op gennem kirkerummet sejler hele 12 kirkeskibe, også i rustfrit stål. Peters fiskedræt med alle skibene på ret kurs, mod øst, mod solen, mod livet, vil kunstneren sige, mod korset, opstandelsen og livet, vil menigheden sige. Hele herligheden med udsmykning og inventar har kostet 10 millioner kroner. Ved gudstjenesten medvirker i dag kirkens nydannede ungdomskor. Og da orglet egentlig er for lille til det store kirkerum, så støttes salmesangen også af en trompetblæser. Og gudstjenesten slutter i øvrigt som altid med altergang. Klokkeringningen er ved at være forbi. Nu venter vi på bedeslagene, og så kan gudstjenesten begynde.
Lad os alle bede. Herre, jeg er kommet ind i dette dit hus for at høre. Det er i dag midfaste søndag, og vi skal høre epistlen, som skrives af apostlen Paulus i brevet til romerne. I børn i kirken, kom I bare hen og stå foran her. Vi plejer at byde dåbsgæsterne velkommen i kirken her ved at rejse os op, når børnene bliver båret ind. Og så lige en praktisk ting. Når de går ud, forældrene, så bliver lige siddende. Heine Hansen, jeg døber dig i faderens og søndens og helligåndens navn. Amen. Niels Erik Karel Larsen, jeg døber dig i faderens og søndens og helligåndens navn. Amen. Charlotte Fagerholt, jeg døber dig i faderens og søndens og helligåndens navn. Amen. Der tales i dag langt mere om Gud og om tro, end for bare 5-10 år siden. Der skrives om sindets sult, og mennesker søger svar, søger næring, men ofte ved de ikke, hvor de skal søge. Der er en del meddelelser, der er mange møder i ugen, der kommer. Først næste søndag den 20. marts er der gudstjeneste her kl. 10 ved Pastor Kjærgaard. Og nu i aften kl. 19.30 er der en kirkekoncert, og der medvirker forhenværende domorganist Richard Sendens og en sangerinde og en obo
Og i øvrigt kan I se plakaten derude i forrummet. Kast alle jeres bekymringer på Gud, for han har omsorg for jer. Guds fred være med jer. Amen. Lad os alle bede. Herre, jeg takker dig af hele mit hjerte, fordi du har lært mig, hvad du vil, at jeg skal gøre.